den, vi gør. Småt, småt. Rundt om mit hoved her. Så er det ned lige så stille, arme sammen her. Den her, hvad sagde jeg om den? Sagde jeg plié eller strukket ben? Ja, det er der ikke særlig mange af, der gør. Lige nede her. Og så nemlig oppe, ned. Og igen, vi skal markere den ting her. Jeg ved ikke, vi skal tænke hiphop, men vi må stoppe den. Og så bliver den blød igen. Og så vil jeg se cirklen, jeg vil se babyen under jeres arm eller et eller andet. Jeg vil se den er rundt og stige op. Det skal være albuen her. I har en magisk tråd, som åbner op her, samtidig som der er en tråd, der giver herover. Det skal vi se. Jeg vil se formen. Nu ser jeg ikke formen overhovedet. Det er nødt til det. Jeg ved, I kan lave det, derfor er jeg lidt strengt. Det skal bare bruge det her. Jeg ved, I er så vigtige. Ja, op der. Vend hånden først, og det der med kører over. Sørg for, at I kommer op og står og ser helt op her. Og så er I nødt til at isolere igen. Uden at gøre noget med benene. Der er så mange, som bruger benene på den første. Bum, der går benene. Her går nu. Stå. Den næste her, den er også stillet op. Ned, stå. Gaze. Bum. Det er mere præcise. Det sidste var ikke så værst faktisk. Det er også øde Bum. Her, så brug tiden her. Mit hoved hænger igen som det sidste, der kommer frem. Og der løber jeg først. Den var ikke